Selvom I har beklaget, at I ikke havde sådan særlige forbindelser til værguderne, så er jeg helt enig i, at det jo er et fremragende plantevær. Og jeg må sige, det tror jeg, I kan være enige med mig i, at det er lidt svært at forestille sig, at hvis man kommer tilbage her om 10-20 år, jamen så vil vi faktisk stå midt i en kæmpe stor skov, hvor løvtræerne vil være lige på nippet til at skulle springe ud. Okay. God tung jord. God fed jord. Hvor dybt den er. Bare et spadestik. Så roen kan være der. Du skal gøre med som mig. Sådan. Okay. Det er fint, ja. Du holder. Så putter jeg lidt jord på igen. Fordi jeg synes, det er fantastisk. Altså det her at kunne få lov til at være med til at plante en helt ny skov, det synes jeg er storslået. Og jeg synes, det er imponerende, at der er så mange aktive skoleelever med i projektet. De kommer jo til at komme tilbage hele tiden og opleve udviklingen. Kan du også komme i tanke om noget? Ja, at det bare er hyggeligt at lave skov. Vi skal cykle en tur derude, fordi... Jeg bor ikke så langt væk herfra.